Anders, det var fjerde kamp og en højintensiv slags. Hvordan oplevede du aftens kamp mod Sønderjyske? Jo, altså en tæt kamp som de andre, men jeg synes, vi giver dem alt for lidt mål og chancerne. Vi kommer godt nok tilbage i kampen, men så giver vi dem et lortemål til sidst igen, så det synes jeg ikke, vi kan være tilfreds med overhovedet. Hvor går det galt for jer? Jo, det er svært at sige. Altså, vi spiller bare ikke, som vi burde i dag. Jeg synes altså, selvfølgelig, vi er godt med i kampen, men de får to mål lige oven i hinanden i anden periode, og det svækker os lidt. Vi formår at komme tilbage, og så scorer de lige til sidst. Det må ikke ske. Hvad skete der egentlig lige omkring de to mål, som de lagde ud med? De var jo tæt på hinanden, må man sige. Ja, det ved jeg ikke. De formår at score på de chancer, de havde der. Ikke længe efter reduceret Lasse Lassen sammen med Justin Malan til stillingen 1-2. Vil du prøve at beskrive, hvad du så var det mål for os? Jo, det var et powerplay-mål, der blev dumpet i hjørnet, og som blev spillet op på Lasse op på bakken, som så fik ind og fik sat den godt op, så det var et flot mål. Og så med 8-12 tilbage, der udligner du sammen med Lasse Lassen til 2-2. Det gik lige pludselig stærkt på isen. Jo, det var klart, det var en kontra, og den gik ind, så det var fint, men det kan vi ikke bruge så meget nu. Og så endelig med 1 minut og 13 tilbage. I spiller 4 mod 4, og Vojens lægger sig i front til stillingen 2-3. Det var reelt kampens resultat, og dermed er stillingen 2-2 i kamp. Hvordan ser du den femte kamp i SC Arena på søndag? Jo, men ligesom de sidste fire, altså tæt alle sammen, men vi er langt fra færdige endnu. Vi kommer endnu stærkere tilbage søndag.